Jeg har nogle tanker, som jeg ikke helt ved. Er det bare mig, eller jeg må finde en at snakke med? Hvem skal jeg spørge? Jeg kender nogen, som der har en overlegen religion. Jeg spørger min ven, alle små piger gør mig særlig. Hvad betyder alder, når man knaller? Han sagde, Mohammed var det perfekte menneske. Han giftede sig med en 6-årig pige. Han satte det perfekte eksempel. Det ville være muslim sige. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jeg er så lettet, der er intet galt. At tænde på små piger helt normalt. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jeg har nogle tanker, der er svar jeg søger. Hvad sker der egentlig, når man dør? Hvem skal jeg spørge? Hvem ved bedst? Måske dem, der i en hellig bog har læst. Jeg spørger min ven Mustafa. Hvad sker der, når man skal afsted herfra? Kan man få en pige i himmeri? Han sagde, du får 72 jomfruer, når du dør. Og en styrke som 100 mænd. Ikke en eneste pige, der er tør, så du kan bolde dem forfra igen. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jeg er så lettet af Guds syn på kvinder. Er det samme som mit, der er ingen problemer. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jeg har nogle tanker, er det helt normalt? Jeg kan godt lide livet, er der monogam? Hvem skal jeg spørge, som ikke bliver sur? Hvem kender jeg med en overlegen kultur? Jeg spørger min ven Abdul. Er det flot at have noget at skjule? Er det vanvid at undlade en sandhed? Han sagde, du må gerne lyve for de vantro. Den hellige bog kalder det takia. Stik dem i ryggen og stjæl deres sko. Sådan gør en hellig kriger.